Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Journeyman. Vi er stadigvæk i Metalist 1925 Kharkiv i den næstbedste række i Ukraine. Og dem af jer, der har set Viborg FF's afsnit nummer 56, det der udkom i dag, jamen der kan I se, at jeg har ændret mit skin. Altså jeg har ændret, hvordan det sådan ser ud i spillet, og det fortsætter selvfølgelig med i Metalist. Jeg har spillet lidt kampe. Vi er kommet til marts, og siden vores kampe, nu skal vi se, hvor vi kom der, mødte vi Petrove, vandt 1-0. Jarmolenko har scoret. Så mødte vi Volyn, tabt 4-1. Kosjok scorede. Så mødte, Simferol. Der vandt vi 2-0. Brandar og Bruninho med mål. Så tabte vi igen, men Kosjuk scorede et mål. Krimin vandt vi over 3-0. Det var Jaroslav og Topalov og Rally. Spillede vi en venskabskamp mod Dnipro. Så mødte vi Prikapataya, Jarmolenko og Dytkov scorede. Så tabte vi til Avangard, som blev nummer 1 på det tidspunkt. 2-1 tabte vi. Jarmolenko scorede. Så vandt vi, så havde vi to lige gode kampe. 5-0 over Kryiv, Seguku, Kostyuk, Jarmolenko og Topalov scorede. 5-0 igen. Jaroslav scorede hattrick. Han har virkelig været god. Han er 22. Han spiller sindssygt godt. Og altså som højre kant, det er ret vildt. Han har scoret indtil videre, så har scoret 7 mål i 19 kampe, så det er rigtig flot. Topalov har scoret, og Kosjuk har scoret. Skal se, om vi kan ændre det her, så vi kan se. Importere visninger. Nej, det kan vi ikke. Nå, det jeg gerne vil vise jer, det var, hvordan spilleren har spillet her det sidste stykke tid. Hvis vi prøver at se på holdet, så er det sendt for der. Vi målscorer, jamen Kosjuk og Jaroslav og Jarmolenko har scoret flest mål. Bedste spiller lige nu, det er Jaroslav og Kovalenko, som har været de bedste. Vi har rykket lidt rundt på truppen, det vil sige, at vi har rykket en ny højrebakker op. Jeg skal tilbage til den vante visning, altså jeg kan ikke finde ud af det. Ham har vi så lejet ud af en mærkelig årsag. Det var ikke meningen, at skulle lejes ud. Nå, jeg havde egentlig rykket ham her, Fedorov op. Men han er så åbenbart blevet lejet ud, så står ikke hvorfor. Nå, så må vi se, om vi kan rykke nogle nye op. Prinka, du må så lige komme tilbage. Det er meningen, at Prinka han skal jo stoppe. Ham vil jeg ikke forlænge med. Så han stopper i klubben efter den her sæson. Jeg har lejet en spiller, Vadim Granchar. Blev lejet i FK Alexandria, en angriber, som kan spille mange positioner af angriber, og så har jeg skrevet en kontrakt med ham efter den sæson. Topalov har skrevet en kontrakt med Arsenal Kiev, og det her Bandar har skrevet kontrakt med Karpati. Han kunne jeg desværre ikke få på fast, det ville jeg rigtig gerne. Han spillede sindssygt godt for mig. Der må jeg hente en, der hedder Taras Mitryk. Han får det kaldenavn, fordi det kan jeg godt mærke det. Sådan der, Taras. Taras, en ung 21-årig vinterforsvar. Okay. Det var det. Vi har fået nye spillere ind. Nye ungdomsspillere, og dem skal jeg til at forhandle kontrakter med nu. Jeg har fået en, der hedder Vasyl. En 16-årig gut. Ser ganske fornuftigt ud. 14 i afslutning, jeg var 16 år gammel. Ham regner jeg med, at han skal blive i klubben, så han får en kontrakt. Udover ham, så har vi hentet Bogdan. Også en skarp retter. Han er altså mellem 12 og 20 i første berøring. Mellem 11 og 17 i hovedstød. Han er 18 år gammel. Han er hentet ind på en prøveperiode efter at være i Shakhtar, hvor han ikke fik forlænget sin kontrakt.
Han er faktisk en af nøglespillere, der ved, kan jeg se. Hold op. Det er måske også lige voldsomt nok. Vi starter med rotation. Nej, han vil gerne være nøglespiller. Men han skal ikke have forlænges med. Eller skrives kontrakt med. Så har vi hernede. Venstre kant. Ser også ganske fornuftigt ud at være 16 år gammel. Eugene Panchenko. Så har vi Nowoki. Udmærket mentale stats. Gode fysiske stats. Ham skal vi også kontrakt med. Endnu en angriber. For fald angriber nok, må jeg sige. Og hvem har vi så ellers? En venstre kant. Kan spille offensiv? Nej, ikke rigtig nu. Tror ikke, det er interessant for mig. Midterforsvar, det kan vi også godt bruge. Ham får han også kontrakt med. Målmand kan vi også godt bruge. Og fik jeg ud for længden her, det gør ikke. Nå. Godt. Så tager vi Oleg Petrov. Også en målmand. Sådan der. For så en angriber mere, kan jeg så regne ud. Ham her. Det betyder så, at vi skal... Nu får vi da nok angriber i hvert fald. Han er kun 18. Hvad en af nøglespil allerede. Roman Dytko. Er han så god? Ej, vi ser lige, når han... Jeg har lige fået kontakt med ham her den 18 år, ja. Hvor god han egentlig er. Han skulle vist være, han skulle vist blive rimelig god. Men at man skal ind og erstatte Dytko med det samme, det ved jeg ikke. Nu er der jo nogle forholdsvis... Jeg har forholdsvis mange unge spillere. Nu må vi se. Godt, vi er klar til... Vi skal til at spille kamp. I det her afsnit, der vil vi spille... Nej, ligaen. Lad os lige starte der. Vi ligger nummer 2 i ligaen. Ligaen 2 mål efter... Eller 2 point efter Avantgarde. Volin med 2 point lige efter os. Og så Sumy med 4 point. Og 5 point, der har jo Kolos. Så det er forholdsvis tæt. I det her afsnit, der skal vi se kampen mod Obolon, Ruk og Kolos. Og så går vi videre til noget sæsonafslutning i næste afsnit. Så vi er ved at være i afslutningen af sæsonen, både i Viborg og her i Journeyman. Så i morgen, der bliver en stor afslutningsdag med det hele. Godt, Bondar skal selvfølgelig spille. Postpiller. Ivan Kovalenko. Jeg tror faktisk, han vil ændre den her bakposition til lidt mere support wingback. Kan han også spille lidt bedre. Midtbanen Topalov. Og den anden centrale er KRF. Så har vi højre kant, det bliver Jaroslav. Venstre kant, Sagurko. Der er ikke så meget tvivl der. Angreb. Kosyuk og... Skal vi have mig i Grankar? Prøver vi. Der er en del spillere, der ikke har så meget fysik lige nu, men det må vi så tage. Målmand. Shatner stopper også i på holdet, hvis jeg ikke har sagt det, kan jeg ikke huske, hvad jeg har. Der er godt nok en del spillere, der er trætte. Jamolinko. Skal han have bak? Kant. Tag Luis Fernando. Vi må se, om vi kan få ham spillet i form. Det bliver lidt presset program her næste stykke tid, så må ikke vi kan få nogle af spillerne bare i lidt form. Det ser godt ud. I vores vinterpause har vi spillet en række venskabskampe, hvor vi samlet altså 6-0, 2-0, 2-0, 1-0, 3-2, 4-2, 3-0. Det er 6-0 kamp. Det er jo fantastisk at se. Masser af spillere, der er kommet i gang med at score. Topalov har scoret, kan jeg se. En spiller godt ikke havde boldet. Nå, det er der ikke. Man kan ikke beholde alle spillere. Så. Så. Obolon. Briver.
Kiev. Nå, Brinka skifter til Dnipro. Det er jo fint nok. Det var et spil, jeg gerne ville have med. Så det gør mig egentlig ikke så meget. Man ser Fedorov, ham jeg har leget ud, ham højrebakken. Han spiller åbenbart landskamp lige nu. Jeg vil godt have beholdt ham. Men han er bare på leje. Men hvor lang tid er han på leje? Det har simpelthen oversat der. Lejekontrakt. 21. Og det er til sommer. Fint nok. I Kolos. Ja, men hvis han får en spilletid, så er det fint nok. Han har spillet 3 kampe uden for konkurrence. 6,77. Det er okay. Det er fint nok. Godt, vi er klar til kampen mod Obolon. Ja. Så vi fortsætter en god stime for alle vores venskabskampe. Det var nogle gode træningskampe, vi havde der. Det var ikke lige hele holdet, der blev spillet, men sådan er det. Udvide. Så vi TV. Sådan der. Sådan der. Obolon. Ah. Kom så. Godt redde, siger du. Træls, der er så mange mennesker på det her kæmpe store stadion her. Det kunne man godt lige have brugt lidt mere. Sådan der. Suk. Topalov. Ud til Kovalenko. Sigurko. Skal spille. Spil. Rønkar. Ah, blev taklet. Ah, kom nu, drenge. Og tilbage en balanceret. Jeg skal ikke ud. Jeg ved ikke, hvor godt det er at starte med det her positive noget. Jeg havde egentlig lidt tænkt, at det der positive, det ville være godt, men jeg synes også, det givet lidt bagslag nogle gange. Sådan der. Suk. Lægger den ind. Kursjuk var tæt på der. Udmærket. Sådan en bandar. Pospilov. Krev. Granka. Kosjuk. Sådan der. 1-0. Vigtigt, mand. Godt mål. Kosjuk skyder forbi. Finder. Offside. Jeg troede lige, at det var straf. Bondar. Pospilov. Topilov. Kom så bare frem med den. Grev. Kosjuk Granka. Ah, han spiller godt nok ren Granka. Ikke lige hans bedste kamp. Han er selvfølgelig også helt ny i truppen. Men det skal nok komme. Topalov. Jaroslav. Ligger ud til Suk. Skal ind over. Det kommer der. Kosjuk, det var tæt på. Suk. Topalov. Suk igen. Og så videre Topalov. Krev.
오호호호. 감사. 제구호. 스펠 노. Jeg ved ikke, hvad fanden han er. Jeg ved ikke, hvad han er gang i, altså. Nej. Kovalenko. Krev. Jaroslav. Topalov. Krev. Topalov. Krasav. Krev. Udmærket redning. Af den af Oberlands målmand. Sagoko. Ah, blev ikke smart. Bardask skal ud samle op. Det bliver noget rod. Sådan der. Kræf. Pokker da. Postspillere. Vi mister altså lige nogle gange. Godt reddet der, Sylo. Det er bare et spørgsmål om tid, før de scorer. Jeg tænkte nok. Skulle det så sige, eller sagde det faktisk lige i det score. Det var bare et spørgsmål om tid, før det går galt. Vi skal vinde her. Vi skal vinde alle kampe fra nu af. Det skal vi altså simpelthen, hvis vi skal vinde. Hvis vi rykker direkte op, så skal vi vinde alle kampe. Jeg overgår ikke en playoff igen. Jeg bliver simpelthen... Sådan. Godt. Postbiller. Bandar. Topolov. Krev. Jaroslav. Sæt ind over. Skyd. Nej, var det tæt på. Det er godt nok nogen, det er godt nok lidt af en lang kamp, det her. Ui, tæt på igen. Hold nu op, mand. Fortsætter bare. Endnu et højdepunkt. To på lov. Kusuk. Altså. Nej, vi har mange chancer, det er helt vildt. Suk. Kospilov. Topalov. Ja, det var en god første halvleg. Selvom vi stod kun stod i det. Burde godt nok score flere mål der. Mange flere end der. Ja. Edit. Vi kan nå det nu. Kom nu, jeg har sgu evnen til at gøre en forskel for os. Vær kreativ. Kovalenko. Krev. Rankar. Sopolov. Sopolov igen. Jamen altså. Hvor længe kan han spille rundt og ringe? Den venstre bak. Prøv at lade hans rolle om. Måske hjælper lidt på det. To på lov. Kom så. Skor. Kom nu. Spil. Topolov, Sekuku.
Okay, vi er nødt til at lave lidt om. Jeg ser bare Shatner ind i stedet for Rally ind i stedet for Topalov og Yarmolenko ind i stedet for Rankar og Segura kom ind og CV Fernando ind. Så er der så sket et eller andet her. Det er godt spillet. Kovalenko. Er det et godt indlæg? Uff. Skal han komme igen? Kovalenko. Kommer der. Han lavede assist. Nå, så jeg lige skal vente med at skifte ud af det, ved du. Han skal bare spille lidt mere offensiv rolle, så kunne han godt. Nej, jeg vil ikke fortsætte med taktiske ændringer. Rankar, han kommer også ud. Yarmolenko kom ind. Og Topalov ryger også ud. De to, dem starter vi bare med. 2-1, mand. Ej, det er en lang kamp. Der er godt nok mange højdepunkter. Balan. Okay, vi skal lige ned på højdepunkter nu. Det. Fire minutter spillet. Vi sætter Jaroslav ud. Nej, det gør vi måske ikke. Shatner ind. I stedet for Bandar. Luis Fernando. Ja. Koncentration. Defensiv. 4 minutter tilbage. Okay. Så kommer vi simpelthen bagud nu. Nej. Hvad sker der? Så knækker det hele fuldstændig. Når jeg ikke passer, man sætter en erfaren 36-årig forsvarsspiller ind, og så laver han fejl. Nu bliver postspiller for også skadet. Oh, det sejler nu. Det sejler jo fuldstændig. Altså. Vi skulle da bare have haft uafgjort den her kamp, mand. Nå, det betyder så, at vi ryger ned på anden plads. Tredje pladsen. Ej, hvis vi fundet, så havde vi lagt nummer 1. Postspiller for skadet i 5-6 dage. Metallist. I skuffende kollaps, ja, det skal jeg love for. I kollapset er godt nok fuldstændig. Nå. Vi går klar til næste kamp mod Ruk. Her med et øjeblik. Så gælder det næste kamp, og det bliver mod Ruk. Og vi skal have sat den startopstilling. Jeg tror, ham her Grankar, han kommer ud. Sætter vi Kusuk ind på den her position, som dybt er liggende. Og så Dytko. Som skarpretter. Så skal vi have. Hvad skal vi have? Jeg tror faktisk det er fint sådan her. Prøver vi nogenlunde sammen. Vi skal bare lige have med at Renka ud. Han spillede virkelig en skidt kamp. Og så må vi se om det ikke hjælper en lille smule på situationen. Det var en skidt kamp i spillet. Vi skulle have fundet den der sidste kamp. Der det var en dårlig start efter en vinterpause. Vi må se, om vi kan kæmpe os op mod toppen. Det bliver svært at komme op i det, hvor det er sjovt.
synes jeg godt nok lige nu. Ja, vi må se, hvordan det går i den her kamp. Ja. Vi prøver. Så må vi se, om det ikke lykkes. Også at få en, en sejr over Ruk. Vi skal vinde. Det skal vi simpelthen. Jeg tror ikke, vi spiller positivt. Balanceret med det samme. Og for langt mere. Vi skal vinde den her kamp. Det skal vi. De ligger nummer 13, tror jeg det var. Topalov får bolden her. Jaroslav. Topalov, Karev, Suk. Skal den ind over, det kommer der. Sådan, Karev. 1-0. Fantastisk, efter 8 minutter. Udmærket spil. Kom så, Topalov. Jaroslav. Sender godt frem mod Dytko. Skal scores, det gør han da. Sådan der. 2-0 efter, ja, et minut efter vi scorede første mål. Fantastisk. Kom så. Jeg kan godt roste dem lidt nu. Det var en god start, vi fik på den her kamp. Sindssygt god start. Krev. Topalov. Spil den videre. Kosyk. Topalov. Kom så. Kosyk. Spiller den godt langt frem. Det bliver ikke til noget. Topalov samler op. Jaroslav. Ligger den godt ind over. Åh, der er ikke nogen derovre. Det var et langt udspark. Det er skidt. Det er rigtig skidt. Det var noget en fejl af Bondar. Nu ringer det ikke galt. Nå, forsvar, forsvar. Nej. Lige så god start, vi fik det så dårligt grund nu. Ja, vi kan, vi er med nu. Ej, nu må det ikke skrue igen, det er nu værre. Jamen, lad nu være. Hvorfor falder det sammen nu? Vi starter så godt. Man skal da være med rose de spillere. Man skal ikke rose spillerne. Nu ligger nummer 4. Ej, hvor er det skidt. Topalov med frisparket. Sådan der. Topalov direkte på frispark. Okay, 3-2 til halvleg. Det er okay. En god start, og så kommer lige en dårlig midte, og så fik vi da lige vendt det her til sidst. Kom så lige. Suk. Postspiller var træt. Han blev skiftet ud med Shatner. Sikker kommer ud, og så sætter vi Maxim Jemelenko. Sådan, Topalov. Han spiller en god kamp lige nu, Topalov. Kom så. Forsvar.
Det var godt for at spille der. Anden gang i hvert fald. Jaroslav sender godt op mod Dytko. Skal spille. Spil. Spil. Topalov. Spil videre. Og skal selv. Oj, fylder godt op på udebanen også nede herovre. Bag mål. Det er godt fedt at se. Topalov. Greve. Oh, det er udmærket prøvet på at få den frem her. Ah, det blev ikke til noget. Jo, jo. Jamolenko. Spiller videre. Jaroslav. Sætter ned over. Ser god. Ah, det er offside. Offside. Så den er lidt mere positiv i stedet for offensiv. Så den lige kører lidt tilbage. Ej, så kan du få et fat i den bold. Bandar. Jeg skal ikke tage, der er flere fejl her. Der. Ja, det gør han så igen der. Der var ikke hans... Det var hans opdækning. Okay, udskiftning. Vi tager Jaroslav ud og sætter Granka ind på den her højre kant i stedet for. Slag mere, kom så. Sådan der, Sekuku. Nu kom den. Fire tre. Vi kommer på tredjepladsen nu. Tilbage på tredjepladsen. Så må du godt fløjte af derovre. Det gør den der. Vi vinder 4-3 på udebane. Efter noget af en kamp. Ja, ja, det er fint nok. Jeg fik 3 point. Det var det vigtigste lige nu. Det var simpelthen bare at vinde den her kamp. Ja, udmærket. Vinderknæben, ja, det var ikke prangende på nogen måde i hvert fald. Godt. Vi gør klar til næste udfordring. Vi skal lige, de her spillere, de skal lige spille lidt. 21. Det kan de godt lige gøre. Godt, jeg vender tilbage om et øjeblik med næste kamp mod Kolos, som ligger nummer 5. Det er en meget, meget, meget vigtig kamp for os. Så den skal jeg vinde. Godt, sidste kamp i det her afsnit. Det bliver mod Kolos, der ligger nummer 5 lige pt. Og vi skal lige sætte den startopstilling igen her. Jeg synes, at vores hold spillet rimelig godt sidst. Så bare midterforsvaret er nok, der er det halter mest lige nu. Så de spiller egentlig okay. Taras. Prøv at sætte ind i stedet for Pospilov. Jeg ved godt, han er ung, og han har ikke så mange stjerner, men jeg er nødt til at lave et eller andet. Jamolenko kom ind i stedet for Dytko. Ja, det tror jeg, det bliver det. Lige nogle få ændringer. Til den her kamp. Lige for at se, om vi ikke kan... Bare en lille smule af det. Jeg synes ikke... sidste kamp, jeg ved ikke, jeg synes det... Det var lidt irriterende, det andet, som det gjorde. Nu går jeg tilbage til balanceret til at starte med, i stedet for at have den her positiv. Og så sige til, at vi skal spille balanceret, ikke positiv. Spiller godt to på loft lige nu. Gør det rigtig godt. Har også meget høje ratings. Har også mange stjerner. Der er også en grund til, at jeg skal skifte til Arsenal Kiev efter den her sæson. Det kan man sådan set godt forstå. Hold op, de her mange.
22 point. Shakhtar, det stikker helt af. Det bliver nok svært at slå. Det bliver rigtig svært at slå Shakhtar. Men nu må vi se. Det går fedt at rykke op i hvert fald. Det håber vi rykker op. Det går fedt. Jeg vil sige lige før, hvis vi ikke rykker op i den her sæson, så synes jeg, at en tredje sæson i næstbedste række i Ukraine, den er ved at være lidt tung. Det er den. Vi skal op prøve kraft med noget, der er lidt større end det her. Men altså okay, hvis vi rykker op, så kommer op til den 8. bedste liga i verden. Eller i Europa. Og det er faktisk ret vildt. Men jeg ved ikke, om det giver nogle penge. Det håber jeg da. Det var fedt, hvis det giver nogle penge. Fordi penge, det er ikke det, vi har mest af i hvert fald. Det kan vi godt bruge for flere af den her klub. Godt, vi prøver. Se om det ikke skal gå den her kamp. Taras, der får debut. Ung spiller. Det er måske lidt satset at gøre, men jeg tænker, vi er nødt til at gøre noget ind på den der det midterforsvar der, fordi det spillede ikke helt i sidste kamp. Det gjorde det altså ikke. Du har taget på det skuret. Nå. Kom nu. Der er en udspark fra målmanden. Ja, der skurrer de. Det er godt reddet, det der, siger du. Det var godt reddet. Overlægger. Hold den op, mand. Der er altså kun 2 point op til førstepladsen. Det er meget, meget, meget tæt, det her. Det er meget tæt. Suk. Kom så. Topalov. Ind til Kosyuk. Jamolenko. Topalov. Sender den helt ud. Kovalenko. Kunne ikke rigtig komme til den. Sagoko. Topalov. Kom så. Spil videre ud. Ud. Sagoko. Sådan, mand. 1-0. Hans tidligere klub, Sagokus. Tidligere klub i skoemod. Perfekt. Nu kommer der nummer 1 lige pludselig. Vi får 4. pladsen til 1. pladsen. Bum. Man, den holder nok ikke længe. Kom så. Præst nu. Det gør det ikke. Ja. Fornuftig første halvleg. Før 1-0. Det er et svært hold at spille mod, det her. Kom så. Nej. Selvfølgelig skal det ske, det der.
Okay. sætter dødt coin på den her dybt liggende. Rally, han, altså, det er også længe siden, vi har haft ham i spillet. Kan være, han kommer ind og laver lidt ravage. Toplov kommer ud. Luis Fernando har ikke spillet et stykke tid. Han kommer også ind på venstre kanten. Ej, Sekuku, det er vores bedste mand indtil videre. Alexander Solomka. 18. Sæt i stedet for Taras. Solomka får lov til at spille. Jeg tror ikke, han har haft nogen kamp i den her sæson. Solomakas. Solomakas. Kom så, før 1-0. Eller undskyld, det gør vi ikke. Der står 1-1, sgu da. Undskyld. Men ja, det er også okay. Altså, det er jo fint nok. Kaster lige hele frem de sidste 30 sekunder. Lige for at se, om vi kan være lige... I får et mål. Ah, det kan vi nok ikke. Det er slut nu. Ja. 1-1. Lidt på udebane mod nummer 5. Det er sådan set også okay. Det er til at leve med. Og det betyder, at vi lige nu er på 3. pladsen, tror jeg. Som det ser ud nu. Taras debuterer som professionel. Det er fint. Så Goku spillede en rigtig god kamp. Fedt at se. Vi ligger nummer... vi går ned på 4. pladsen igen. Stadigvæk 2 point efter nummer 1. Her vi har Avantgarde, Sumy og Volyn. Vi skal møde Sumy og Volyn. Så har vi Petrove. Og så 11. pladsen, 8. pladsen. Og slutter med noget med 14. Simferpol. Ja, vi kan sagtens nå det nu. Men næste afsnit, det bliver de 3 sidste kampe i sæsonen. Forhåbentlig skal vi have afgjort, om vi skal rykke op, eller hvad vi skal. Nej, det bliver... Jeg tror, vi tager 2 sidste kun. Medmindre noget vildt sker. Fordi så har vi også plads til playoff. Dem skal vi også have med. Ja, det er næste afsnit, tænker jeg. Der kommer i morgen. Ja. Lad os gøre det. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej hej.